der står off, og der står on. Det her, man tænder. Der tænder man for maskinen. Fra stop til start. Det gør man derovre. Så kan du se, så kommer der lys heroppe i displayet. Så herover, der har vi lys. Kørelys og langlys. Det er herover. Så har du startknappen her. Blinklys. Der. Katastrofe. Der. Og tuderhånd der. Det vil sige, hvis vi skal starte den, så trykker vi der. Så er den startet. Så er der sådan smart en her. Og den her, hvis man tager den rundt om armen, og så man falder af en, så stopper maskinen. Hvis man den her på, det er sådan en sikkerhedssikring, der sidder, at så går maskinen nu. Sætter vi den på igen, så starter den igen. Så herover, der er sådan en skrue herover. Hvis man skruer den ind, så kan man ikke give fuld gas. Det vil sige, så kan man bestemme, hvor hurtigt den skal køre. Det vil sige, hvis I skulle køre på den, så vil jeg ikke have, at I kører så stærkt, indtil I lærer at køre på den. Så skruer vi den her ind. Og når vi skruer den ind, meget gas. Sådan der. Så har I jo bagbrems her. Og forbrems her, og fodbrems. Når I så skal køre, så trykker I den der knap ind, og sætter den derop. Er du med? Ja. Er du med? Ja. Hvis så vi giver den gas herop, så begynder vi at køre. Og hvis så vi sætter den her tilbage i R, der kan I se herop. Nu står den i R, det vil sige, nu er I i bakgear. Bakker.